Vi er en lille redaktion. Vi er 6 mennesker i alt. Vi skriver faktisk, hvad vi selv vil læse. I det nye nummer, så dropper vi Adam og Emma. Nogle vil nok mene, vi går til grænsen med vores 6 artikler. Det mener vi ikke, vi gør. Vi får mange læserbreve fra pigerne, som siger, at de synes, det er så befriende, at der bliver talt rent mel ud af posen. Og direkte til dem, fordi de ikke ved, hvor de ellers skal hente oplysninger om sex og det andet køn. Og det der, alt det, der er så sindssygt spændende. Man skal vide, når man laver sådan et program, som er direkte og som er dagsaktuelt, så ender du meget ofte i dilemmaer. Du kan risikere, at der er folk, der bryder sammen for åben skærm, hvis det er noget voldsomt. Så sætter jeg mig her og snakker med dem og fortæller dem, at de bare skal tage det stille og roligt. De skal føle, at det er bare mig, de fortæller historien, som hvis det var en af deres venner, der spurgte. Fordi i virkeligheden er det sådan en historie, hvor vi bare gerne vil have at vide, hvad skete der dernede, hvad oplevede I, hvordan har I reageret på det, og hvordan kommer I videre? For nylig var jeg på en bogmesse i Göteborg, og hvor jeg fik anbefalet den her fantastiske roman, og jeg var sådan lidt skeptisk og tænkte, og så gik jeg ud på toilettet, fordi det var det eneste sted, hvor jeg kunne have fred, og læste de første 30 sider og tænkte, den her bog, den er genial, og gik op og købte den. Og romanen gik så hen og fik Nordisk Råds litteraturpris i år. Den beslutning blev truffet på måske 10 sekunder, ikke? Drivkraften er jo å være med på å etablere noe helt nytt. Gi konkurrenten kamp. Hele tiden se at vi klarer å lage et bedre blad. Jamen, jeg brenner for å lave de beste materialer overhovedet muligt til skolen. Vi er opp imot en enorm konkurranse fra underholdning. Så må vi jo prøve å lave noen materialer, som om ikke er, hvis de ikke er underholdende, så er de i hvert fall inspirerende. We love the work that we do. We love the product that we create. We especially love the fact that we're creating product for children to amuse and entertain children. There is also a more worthy side to it because obviously children are learning to read through using our product, whether or not it's a comic or a more ambitious book. For mig var det en udfordring, da jeg fandt ud af, at jeg gerne ville have en række kvinder til at smide alt tøjet i bladet. Historien tog vi op, fordi det er vigtigt at vise kvinder, at de er gode nok, som de ser ud uden tøj på. Folk blev virkelig glade og følte sig befriet, og det synes jeg var skønt. Hvis jeg ser på vores samfund i dag, så er det i høj grad drevet af underholdning. Det er ikke noget, der vil blive mindre af, og det gør det selvfølgelig afsindeligt spændende at være i en branche, som har så stor en fremtid foran sig. Nordisk Film er uden sidestykke det sted, hvor jeg har arbejdet, hvor jeg har haft størst frihed til at gøre de ting, som jeg gerne ville. Ikke? I har 3 dage til at få den her historie hjem. Hvis du viser, at du har noget engagement, så har du virkelig muligheden for at få lov til at føre dine idéer ud i livet. Der er en stor tillid til, at jeg giver jobbet det bedste af mig selv, og det gør jeg så. Jeg tror, at drivkraften er, at jeg elsker at skrive. Jeg elsker den journalistiske proces. Jeg elsker at skabe noget sammen med de andre. Jeg vil helst være med til at gøre alt andet end det, der bare lader folk kolde og ligeglade.